Det vi taler om, hver for sig et par af landets mest traditionsrige fodboldklubber. Det til trods havde de aldrig mødt hinanden i landets fineste række før i eftermiddag. Tony Nielsen har en meget kort Superliga-erfaring med Fremad Amagers elevatorhold for 2 år siden. Og det første møde som træner for AB mod Lyngby gjorde igen et stort indtryk. Jamen, de første erfaringer, de var jo skræmmende, at vi går ud og tager 6-1 til Lyngby, hvor vi måske havde glædet os til den her store dag, og vi skulle i Superligaen, og så tager med 6-1. Men jeg synes, siden der har vi sådan fået justeret holdet lidt og fået spillerne lidt ned på jorden, hvor de troede måske, at vi stadigvæk var i første division og kunne gå frem og styre kampene. Superligaen er noget ganske andet end første division. Choknederlaget og en erfaring rigere har ændret AB-holden til en nu mere defensiv indstilling. Hvor man i første division spiller i et lavere gear, ikke? Og så kommer man op, og så skal man have sat tempo lidt i vejret. Det skal man selvfølgelig vende sig til via træningsmæssigt at komme op i det højere gear. Ikke? Spillerne er også væsentligt stærkere og hurtigere i Superligaen, end der i første division. Og det er selvfølgelig de ting, som det tager en periode. Det tager måske et halvt år at komme ordentligt ind i de ting, ikke? Og vende spillerne til, at det går altså noget stærkere, ikke? Og man skal tænke lidt hurtigere. Det tror jeg er den store forskel, det er, at man skal tænke væsentligt hurtigere op i Superligaen. Men vi starter selvfølgelig herude i Hvidovre med en masse møder også, men det er ikke bøndemøder. Siger mirakelmanden i Hvidovre, træner Jan Kalborg, der kom fra Hvidovre KFUM, og nu på 5 år har ført Hvidovre fra Danmarksserien tilbage til landets bedste fodboldrække. Hvad skal der til for, at Hvidovre ikke bliver et elevatorhold, der tager turen nedad igen? Der skal vi nok bruge et par millioner kroner måske, umiddelbart. Der står vi lige nu her godt kunne bruge en 2-3 rigtige støttespillere, som har prøvet Superliga-erfaringen. Ikke? Men vi kigger sådan og sonderer lidt, og der er der også sat lidt penge til side på senere hen på året her at gå ind og lave investeringerne. Men fodboldspillere hænger jo ikke på træerne i dag. De er rigtig dygtige. De er jo alle sammen tilknyttet klubber rundt omkring. Så jeg sætter min lid til, at de her spillere, vi har her, at de skulle være gode nok på nuværende tidspunkt. I hvert fald, hvis de har høstet noget Superliga-erfaring, som jeg også selv skal høste, så tror jeg på, at det er berettigelse til en 9-10. plads. Men Hvidovre har været ude med pengepungen. For $30,000 har de Israel lejet Daniel Miron. 2 kampe, 2 mål. Spillerne er fysisk stærke end spillerne i Israel. Israel spiller med mere teknisk fodbold, men så går kampen ikke så hurtigt, spiller ikke så hurtigt. Men jeg tror, at dansk fodbold er meget bedre. AB har også en profil. Sidste års topscorer i første division, Peter Lassen med 29 mål, har i 4 kampe lavet 4 mål, som AB's eneste angrebsspiller. Det er lidt træls en gang imellem. Sådan er systemet, indtil vi har lært tempoet i Superligaen, og vi må spille det spil, vi kan. Det nytter ikke noget, at vi prøver at spille med holdene. At vi bliver nødt til at stille os tilbage, og så ganske enkelt af dem komme, og så leve på vores kontraangreb, som jeg selv synes, vi er rimelig skrabt til. Og det er netop på et kontraangreb, AB's første chance kommer her. Peter Rasmussen er helt fri. Hvidovres bedste angreb kom fra venstrekanten, især når den ihærdige bak, Carsten Thunø, skød med frem og leverede indlæg. Per Laursen kanonerer over. Peter Lassen havde det svært i det kompakte og defensive Hvidovre forsvar. Her appelleres for frispark på kanten af straffesparkfeltet. Og i den anden ende fik David Miron vist sit hovedstødstalent, også uden det fornødne held. Et eksempel på, hvorfor de 2 tidligere første divisionshold ikke har indstillet sig endnu på Superligaen. Kiefer Clement kunne have skudt første gang, jonglerer i stedet for, chancen er spildt. 2 minutter før tid, de 2.312 tilskuere havde indstillet sig på 0-0. Det var en dejlig sommersøndag, man nød vejret og ikke specielt spillet. Holdene forsvarede sig efter bedste evne, men offensivt alt for tyndt. Og så her måske det tætteste forsøg på mål. Jan Mikkelsen skyder lige forbi. Jeg tror, det ligger i baghovedet på os, at vi har mødt den anden så mange gange. Og et mål, jamen det kan blive skæbnesvanger til hver side, det skal være. Og videre er utrolig godt organiseret nede i det bagerste. Vi skal bare lidt mere frem på banen. Det nytter ikke noget, vi stiller os der, fordi det bliver vi altså ikke i rækken af. Jeg synes egentlig ikke, det var særlig underholdende, det her 0-0. Det kan hun give dig fuldstændig ret i. Sagt meget lige ud af munden, så var en forfærdelig fodboldkamp at kigge på med alt for små, alt for få målchancer. Alt for lidt midtbanespil og en masse løb og spark til bolden, så det kan hun give dig ret i.